Jeg skal altså bare meget ramme der. Vi skal have noget af. Bare nede under det. Ja. Ram ham i hovedet. Det var Jakob som sædvanlig. Jeg poser lige her. Spændende lidt! Vi skal lige zoome. Det dør til Rolf. Så bukker han sig. Benjamin! Der må skydes. Det var så et numseskud. Rolf, ind i kassen, du skal straffes. Ja, hvor meget gør jeg? Jeg misser, eller så snitter jeg. Du skal... Henrik brokker sig allerede inden han har skudt. Jeg skadet mig inden jeg har skudt. Hvem er det så? Janse! Der er de to slemme til. Okay, David var ret slem. Den sad lige i røvringen, den. Jeg kan stadig mærke det. Ved du hvad det fedeste det var? Det var jeg zoomede. Lugter Rolf. Lugter. Rammer! Ja, det rammer. Jeg fik jeg bare ben der. Er vi klar? Skal vi gå tættere på? Hvordan zoomer man? Det gør du på op og ned. Skal jeg hele? Skal vi ud? Skal de gå? Ja, den fødte på. Det er med at holde stille. Bend over, man! Det var skæv. Hvorfor rammer du ikke ham i hovedet? Jeg tror at vi skal klippe det. Vil du have et omskud? Vil du have et omskud? Ja! Sexy man! Og der er replay! Jeg går til sejrsrunde! Og Rolf får de bagen! Og så er der krig! Det kunne se godt ud, sådan ramt der. Og Jonas er gået i busken, sammen med Rolf. Man kan bare høre om stønnen ind i hækken. Nå Daniel, hvad siger du så om dagens skud? Det sad lige i røvringen, mand. Det var nogle pragteksemplarer skud af nogle af de gode skytter i dag. Hvad siger du, Henrik?